Hvis en atom modtager eller afgiver en elektron, bliver det til en ion. Et eksempel er Na, natrium, kan modtage eller afgive en elektron. Hvis den modtager en elektron, kommer den til at hedde Na-, fordi der er flest minus, og hvis den afgiver, hedder den Na+, fordi der er flest plus. Et atom kan sagtens modtage eller afgive flere elektroner, og vil dermed komme til at være 2 plusser eller 2 minusser, f.eks. Na++. Der er en regel for alle atomer, og dog. Ædelgasserne er ikke med i reglen. De kan ikke ændre sig, og bliver derfor ikke til ioner. Alle andre end ædelgasserne prøver at ligne ædelgasserne, og når ædelgasserne ligner sig selv, skal de ikke ændre sig. Så de bliver ikke til ioner. Så alle andre grupper, undtagen ædelgasserne, dem længst til højre for det periodiske system, kan ændre sig og blive til ioner.